Vi er i fuld gang med at trille romkugler. Ja, eller trøfler. Eller en krumsebolle. Eller en sputnik. Men hvad kalder du dem? Fortæl os det her nede i kommentarfeltet. Og altså, de er så lækre og så nemme at lave. Så bare lige se med her, hvordan vi gør. Vi skal bruge kagerester. Ja. Men hvis man ikke lige går rundt og har cirka et kilo kagerester, så kan man også bruge købekage. Det er helt okay. Gorm, jeg tænker, at jeg har lavet de her så mange gange, så du bliver min slave i dag. Okay, så jeg er dine hænder. Ja, tak. Giver du smuldre alt det der ned i den der? Skal jeg have handsker på? Vil du gerne have handsker ja, på? Jamen, jeg tror, det bliver sådan noget klister noget. Du må gerne få handsker på. Og hvis man altså ikke har sådan nogle gummihandsker, så kan man sagtens bruge fryseposer, eller man kunne også bare vaske sine hænder før, efter, under. Du er god, Gorm! Jamen, det er også hyggeligt. Ja. Hvad skal vi så med? Du har godt begyndt at putte nogle flere ting i, men ja, ja. Jeg nulrer bare. Godt. Prøv at høre her. Så skal der noget aprikosmarmelade i. Så skal der selvfølgelig også noget kakao i. Yep. Og fordi det er romkugler, så skal der jo noget romaroma eller romessens i. Og jeg har virkelig mange hemmelige våben til det her. Jeg kommer nemlig også mandelaroma i. Hvad gør det? Det giver bare den her rigtig gode... Jeg elsker det med margarin, tager det. Nå, men sådan et marcipan-agtigt... Ja, yes, okay. Og det smager godt. Så godt. Blup. Gorm, så skal alt det der bare... Og så havregryn og sådan noget, ikke? No. Alt. Så skal det her bare ældes rigtig godt sammen til en sammenhængende masse. Og det her, det er sådan den klassiske romkugle. Men kan I se det her? Det er kroner. Kroner. Nå, det er det. Det er ikke noget, som man normalt... Nej, det har jeg altså ikke hørt om før. Nej. Men det er lige med til at give en god smag og lidt crunch. Så hjælper der lige. Vil du gerne have en? Ja. Det, man sagtens skulle gøre nu, det var egentlig at tage romkuglen og rulle den i krymmel. Ja. Men nu er det jo en luksusromkugle. Gorm! Jeg gør bare, at jeg mimer. Jamen, du skal lade den ligge. Okay. Fordi nu dypper jeg den her i chokolade. Ja. Og for at den ikke får et kæmpe lag chokolade, så er tricket, at man bare lige dypper den her romkugle i chokoladen. Så tager man den op, så ruller man lige romkuglen i chokoladen, og det er derfor, man har en gummihandske på. Yes. Så får den så det fint, tyndt lag. Okay. Og så kommer jeg den ned i krymmel. Whoop! Og så ruller du den. Jeg forstår ikke det der med for tykt slag chokolade. Jamen, hvis der kommer et for tykt lag chokolade, så kan den godt... Så ligesom sådan en magnum, hvor den stor knæs ud. Nej, det er ikke så meget meningen. Det hedder romkugler. Det er romkugler. Nej, det hedder trøfler. Prøv at høre, venner, det er trøfler. Og det er det, vi går med. Det hedder så meget romkugler.